til en 3 mere. Så må jeg bane 22, 23, 22, det er bane 23. Bane 22 er min halvdag. Bane 23 her kommer jeg. En sejlbane, eller jeg er som engang var en til familie, jeg vil klare den. Jeg vil dø for at klare den igen. Jeg kan godt klare det der. Jamen en gang så klarer Sofie ikke klare den, og så vandt Sofie godt. Plus B. For nu har lige sat sig 2 terns. Ja, hvis I siger 5 eller 6, så 13 har jeg fået. Det er det højeste, man kan få. Får du så alle dine ting tilbage? Nej. Hvis han slår lige, så bliver det om. Slukker du computeren? Lol, jeg læggede bare. Og så fik jeg 13. 13 hvad? Nu har jeg tabt. Hvorfor har du tabt? Så bare Sætter du alle dine ting? Nu kan jeg også bare det. Det er så dumt. Det er drenge. Hvis jeg får en 4. Så hurtigt en spiller. 9. Hvordan fanden kan han være så heldig? Så skal du heller ikke sætte alle dine ting. Du sætter alle dine ting. Nu har jeg bare vundet. Hvad gælder det om? Undskyld. Come on. Siger 2. 4. Fandme noget. Jeg vandt. Hvis han siger ikke tilbage, så bliver det rigtigt. Bekræft. Sneden der. Det gælder om, men hvis man siger 13, ikke, så hvis han slår han først 4, så hvis han slår 6, ikke, så bliver det 10. Og så kan man sige, S det står for stop, så er det hans tur. Og H det står for videre. Jeg fik 13.
3 gange. Jeg har ikke hus. Der Men til står gengæld, det ikke. men nu har jeg har til gengæld mistet meget. Du har mistet din drage. Ja, jeg har tjent. I dag har jeg så mistet Din drage. 5 HC. 5 HC. Altså, jeg har tjent 3 magiske sager. Og du har tabt din drage. Ja. Gider du spille Fireball Watergirl? Det er faktisk rigtig sjovt. Skal jeg satse nu? Noget? Jeg kan vinde alt tilbage. Prøv at se i Fire. Nej, det er 2'eren. Pludselig. Hvis jeg vender lige til. Jeg gør det. Se mig, 3'eren. Pis. Han vandt. Og skal du spille? Det er 3. Taber nu, så jeg tabt alle mine chancer. Så taber Please 5. Ikke 6. Nej. I love you. Tabten. Ja. Man skal du. Magnus. Magnus. Vent den. Jetpack.